klistrede små ishænder. Her kommer de. Palu og ja. Halløjsa! Hej. Jeg kan ikke høre jer. Hej, det er godt. Jeg har ikke den der app på telefonen, så jeg ved det faktisk ikke. 81. Wow. Det er imponerende. Det er imponerende. Michael, lad os bare lige trykke... hvad er den lille knaselyd et eller andet sted. Men lad os bare lige trykke på knappen igen, Michael, og få et spørgsmål mere. Og de lugter også helt vildt. Så det kunne faktisk godt være, jeg godt vil prøve at medhænder, fordi det andet her Ja, jeg er enig. Hold her. Kun spise sødt, eller kun spise salt? Og nu vil jeg ikke afsløre for rullende kamera, hvad din morgenmad var i dag. Men det siger måske en lille smule. Men det var måske en vaffel. Og chips. Ej, det er ikke sødt så. Jeg tager salt. Salt? Jeg kan godt lide lidt krastum. Kun kunne vist lykke i Kina. Og, Ja. og så er der historie 2, som er gratis luksuslejlighed i Singapore. Og historie 3, som er gik ind på det forkerte hotelværelse. Og altså, jeg bliver nok nødt til at spørge, det kan være, at jeg kommer til at bede publikum om hjælp senere i den her, fordi forklar mig lige bilulykke i Kina. Ja. Helt amok. Bare råber og skriger alt, hvad I kan. Og lige inden vi tager videoen, jeg har lige... Er der nogen, der vil have en trøje? Ej, jeg bliver simpelthen nødt til at dele den ud. Jeg peger på en nu. Er du klar, Mom? Jeg peger på en. Ja. Jeg lukker øjnene, og så sådan, jeg snurrer lige rundt, I skal råbe højt, så jeg kan høre jer. Der er et hvide. Du får en arm, imand. Og så... Så tager vi videoen. Ja, okay, så du tager tæller vi. ned. Er I klar på at gå amok? Skal de være helt stille til at starte med? Nej, det skal de ikke. Det kunne faktisk være fedt. Er vi helt... Kan vi gøre sådan her alle sammen? Vi sætter os ned på huk. Ej ja, det er fedt. Og så når jeg siger nu, så hopper vi stille og roligt op. Vi skal jo ikke slå os. 3. Det er på nu. 2, 1. 3, 2, 1. Nu! Mega godt. Og så skulle vi have taget billeder. Halløjsa! Så, drenge. Ja, I er brødre, I to. De brødre. Ved du hvad? Deres far han er fra 9210. Nå, sådan. Klasse. Du slå armen. Hvis nu I vender jer rundt, så er det meget pænere. Ja, det er det faktisk. Vend jer rundt, drenge. Sådan. Det er mega fedt, den. For der er en dreng, der har et kæmpe ønske på den der gipsarm der. Kan det gå, eller hvad? Hurtigt. Så den lille en skal altså være forsigtig. Jeg har lovet ingen autograf Ja, jeg ved det. på I sagt, know. men fordi at det er gips, så må man altså gerne få en. Ej, hvor er I fede, man. Tak. Så går den, når det er gips, så... Og vormanden sætter sig helt ned på knæet. Det bliver giftigt godt. Sådan. Tusind tak. Skal du stille os, I er fede. Tak. God dag, selv Godt, hej. Det var også alt for den her video. Det var bare lige sådan en kort video, bare lige for at vise, hvad vi lavede i Fårup Sommerland. Så ja, husk at like og subscribe, så ses vi i næste video. Hej hej!